Mange borgere og pårørende har tunge problemer at slås med i deres hverdag. Måske har du spørgsmål, du gerne vil stille til politikere og til ledere. Og vi har som ledere og politikere brug for at få spørgsmålene. Kan man undgå sagsbehandlerskift? Det er træls at skulle forholde sig til nye hele tiden og fortælle sin historie igen og igen. Jeg hedder Thomas Medum, og jeg er rådmand for sociale forhold og beskæftigelse i Aarhus. Og jeg vil gerne invitere borgere, pårørende og samarbejdspartnere til et dialogmøde om de emner og de problemstillinger, som I synes, det er vigtigt at få talt om. Kan sagsbehandlingstiderne gøres mindre i beskæftigelsessager, så lang sagsbehandlingstid ikke får den konsekvens, at man går over på en lavere ydelse? De spørgsmål, du hører i denne video, er eksempler på spørgsmål, som borgere har stillet. Vi sendte et par medarbejdere i marken for at få eksempler på, hvad det er, der fylder for nogle af alle jer, der er i kontakt med socialforvaltningen og beskæftigelsesforvaltningen. Der er mange forskellige fagpersoner, man skal have kontakt til, når man er i et sygdomsforløb. Kan man gøre noget, så det er færre personer, man skal forholde sig til? Hvis du har tid og lyst til at være med og til at komme i dialog, så duk op på Ungdomscentret. Husk at tilmelde dig, og du er også meget velkommen til at byde ind med emner. Og så håber jeg, at vi ses.